Jeg bliver født i Busan, Sydkorea, ifølge månekalenderen den 17. januar 1974. Ifølge den gregorianske kalender den 8. februar 1974. Min far er fra Nordkorea, min mor er fra Syd. Jeg får navnet Kim Nam-suk. På kinesisk er Kim Gud, på dansk er Kim spire, anlæg, ansats, afvikling, begyndelse, frø, oprindelse. Min Kim er koreansk, jeg er koreaner, var. Jeg er statsborger i Korea, var. De blå bjerge er omkring mig, var. Jeg er en, jeg er to, jeg er tre. Jeg er tredje barn ud af tre. Tre er et naturligt tal efter to, og derefter følger fire. Der er tre i en trio. Dans til dans.